Servus, liebe Fans. Hallo, Danmark. Det er ikke rigtig sommer uden en koncert med Hanse Hinterseer. Og lørdag den 2. september går han på scenen i Lunden i Horsens. Jeg har gehört, dass Lunden er det schönste bühne, open air bühne i Danmark. Men han kommer ikke alene. Der er flere musikalske overraskelser med på programmet. Blandt andre Lykkens Pamphilius, Sonja Kristin, Sigrid und Marina, Gry, og som konferencier og gæstesolist kan du opleve Anders Hornshøj, vinderen af DK4's store dansk popkonkurrence. Sats dabei. Vi freder mig så vansinnig drauf. Og jeg er Hanse Hinterseer. Køb dine billetter allerede i dag.